Hej. I dag vil vi snakke om ølbrygning med Line og Cecilie og Mikkel. Så det skal handle om masser af øl. Og vi vil starte med at forklare nogle begreber, der hedder monosaccharider og disaccharider og polysaccharider. Hvis vi lige skriver det op. Poly. Til sidst selvfølgelig. Monosaccharider først. Monosaccharider, som navnet antyder, så er det mono, det betyder en, så derfor er det en molekylering, hvis man kan kalde det. Og disaccharider er derfor to molekyleringe, der er bundet sammen, da de antyder to. Det ligger lidt i navnet. Og poly, det er så sjovt nok flere ringe, flere end to, der er bundet sammen. Det vi skal bruge det her til, det er, hvis vi for eksempel tager eksemplet med bygkorn. Hvis vi lige fjerner det her, tegner et flot bygkorn. Det er ikke sådan, ja. Så det her bygkorn, det vokser ved hjælp af fotosyntesen og får derfor en masse sukkerstoffer i sig, som bliver lavet som stivelse. Og det kan vi lige vise på bygkornet herovre i den her side. Det er stivelse. Det er en polysaccharid, der er ret svær at nedbryde. Men samtidig i bygkornet, så er der også nogle inaktive enzymer. Og grunden til de her enzymer er inaktive, det er selvfølgelig for, at hvis de var aktive, så ville der jo ikke være noget bygkorn, så ville det bare blive nedbrudt med det samme. Og det er lige præcis de her enzymer, der kan nedbryde polysacchariderne. Så det vi gør for at nedbryde polysacchariderne, er at aktivere de her enzymer. Og det gør man ved hjælp af vand og varme, eller temperatur, og selvfølgelig også lys. Fordi det der så sker, det er, at vi narrer nemlig bygkorn til at tro, den skal lave respiration. Og når den laver respiration, så er det nemlig, at den nedbryder polysacchariderne til monosaccarider. Og når den så gør det, så er de nemlig meget nemmere at optage. Og derfor tørrer vi dem, inden de så når at opbygge det igen ved hjælp af fotosyntese. Og på den måde har vi et bygkorn med monosaccarider. Og det er meget sødere, og det er det, man kan bruge til at brygge øl. Så ja.